så er det blevet tid til endnu en video. Inde på transaktioner, så kan vi se, at siden sidst, så har jeg købt 4 Microsoft-aktier til $328 per styk. Hvis vi går tilbage i porteføljen, så kan vi allerede se, at den er steget og står lige nu i 370. Og lige nu så er den faktisk all-time high, så det må sige, det var et ret godt køb. Og jeg tror heller ikke, at Microsoft det behøver nogen større introduktion. Det er jo leverandør af verdens største computersoftware. Hvis vi kigger på afkast, så vil vi se, at samlet så er stadigvæk en lille bit smule nede, men det går da bedre, end det tidligere gjort, så vi satser på, at inden længe, så er jeg oppe og have plus samlet. Hvis vi kigger yderligere ned, så kan vi se, at jeg sammenlagt har fået udbytte for $24. Så ikke så meget endnu, men en start, og selvfølgelig så håber vi, at den her den kommer til at vokse så meget, meget større. Tak fordi du så med, og på gensyn næste gang.